skidte og ubydelige. Jamen, ham den ene af dem sig imellem. Det var da godt, fordi de skulle vække ikke kunne i tide komme. Fanden er det slet ikke, når ikke politisirener. Var der ikke? Når så var blot, fordi han var syg, ham den virkelig ulækre. Det er jeg mest sikker på, at det stod mig mest ulækre af. Jeg kan sige, åh, oh, jeg var fuldt, hvis jeg bare tænkte på det. Men ham havde lært mig, ja, jeg ved ikke. Der var lige så vildt af det. Du kan da ikke stå og spørge det udskud. Du synes måske lige, om han var lækker og flækker eller sådan noget. Men vi ses i skolen i morgen. Og lidt sød. Ah, ja, for mig på en vissen der. Det er jo ikke engang besvaret sig selv.